God dag, eller god morgen, og hjertelig, hjertelig velkommen til Kajsa Kammer her med endnu en afsnit fra Fremsimulator 2019 fra Feltburn. Vi er lige i gang med at køre og sjaske lidt fertilizer ud på vores mark, og efterfølgende så skal vi have sjasket os en omgang herbicide-tyd. Men jeg tænkte nu, vi lige vil have i gang, så kan vi lige fertilize over på græsmarken også, så den også lige fik sig en tur mere. Men det går jo sådan set faktisk rimelig okay. Jeg har lavet en lille smule om, siden I var her sidste gang. Jeg har lavet lidt op på mine høns og sådan nogle ting, så er fordi... jeg tror ikke, at vejen frem er ikke, at vi har, den samme slags over det hele. Eller tre forskellige slags, men at vi har kun én slags. Nu skal jeg lige huske at koncentrere mig om det her. Vi skal lige have fertilized marken her, sådan så den er tip-top i stand. Og så skal vi lige have den givet en omgang herbicide, så vi kan slippe af med alt det der ukrudt der, som der kom i puff en gang til. Så er der ukrudt over det hele. Det er bare super fint. Hvad skete der nu? Sådan der. Så kører vi. John han har lige fået et par tynde hjul på, så han ikke kører og laver sprøjtespor over det hele. Det fungerer sådan set meget fint, det her. En ting, jeg lige lavede mærke til, det var, jeg tror faktisk, at priserne på det her liquid fertilizer, det er steget en smule. Jeg synes, de var dyre, da vi kom op på, kom af med nu her. 3.200 penge for sådan en her, før der kostede de kun 24. Nu koster den lige 3.200 penge i stedet for. Men jeg tænker, det er okay. Vi fandt lidt af weed noget der, så vi kan holde øje med, om vi får spredt ordentligt her på vores mark. Vi kan lave en enkelt helligdag. Jeg er ikke så heldig. Og anyways, jeg håber naturligvis, at jeg stadig er lige så fantastisk som min. Det er altid rart at vende tilbage igen til en omgang farmingsimulator, og altid rart at vende tilbage igen til noget, man ligesom kender. Jeg lagde lige sidste omgang, sidste afsnit, der lavede jeg ligesom et bedt talk omkring, hvor lang tid kan man ikke blive ved med at køre lakkehandlen på sådan en på sådan et enkelt let's play her. Hvor mange afsnit skal man eventuelt lave, for at man ligesom siger, okay, nu har vi vist testet feltbønnen nok. Men jeg har faktisk en idé til, hvad vi kunne bruge Feltburn til, altså ikke lige der kort her, men en, som jeg lige lavede en lille smule op til noget andet. Jeg har faktisk tænkt mig, at vi skulle lave sådan et forskningscenter, eller sådan et eller andet, hvor vi ligesom tester forskellige ting og sager. Og det tænkte jeg, det kunne være super, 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 super fedt. Og jeg var ved at kigge efter en mark, hvor det kunne være sjovt at gøre det på sådan ting der. Men vi må lige se til, hvordan vi lige får fikset det. Fordi jeg havde tænkt en idé til, at vi skulle prøve at teste, hvordan nu kører vi og laver mark. Spraying her på marken her. Hvad betyder det rent faktisk? Hvorfor gør vi det? Altså udover at det selvfølgelig giver fin mening at køre og at fertilize på ting og sådan nogle ting, så man får et lidt større udbytte og alt sådan nogle andre ting, så giver det jo meget fin mening. Men hvorfor er det lige helt præcis der, vi gør det? Og hvad har det af betydning, at vi gør det? Hvad er yield udbyttet i forhold til at gøre det og ikke at gøre det og sådan nogle ting? For jeg synes stadigvæk, at det er en lille smule jeg ved ikke, hvordan man skal kalde det. Det kan måske være lidt svært at overskue. Specielt hvis man er spritny til farmingsimulator. Hvad betyder det så rent faktisk, at man kører og gør de her forskellige ting til? Og hvorfor skulle man egentlig ikke gøre det i det hele taget til at starte med? Giver det nogen mening overhovedet at køre og spraye fertilizer osv. ud på sit marker? Og hvorfor er det, at vi skal sørge for at få fjernet ukrudt? Altså, vi kan jo bare gå ind og sige, vi gider ikke at have alle de der med ind under indstillinger, men så bliver det måske også meget, meget, meget andersandagtigt, det vi kommer til at arbejde med. Hvis jeg skal være helt ærlig, så forsvinder hele konceptet måske en lille bit smule i farmingsimulator, hvis man siger, vi gider ikke at have fertilizer, vi gider ikke at have pløjning, vi gider ikke at have weeds med. Så forsvinder hele det sjove måske en lille bit smule i det. Det tænker jeg, fordi det er jo en del af det at være bundemand, tænker jeg. Altså, at man skal sørge for at passe på sin mark og sin afgrøde. Det kommer sådan lidt i hak, kan jeg godt se, det der ukrudt ting der. Nu når jeg har ukrudt på halvdelen af marken. Jeg kan også se over på den anden mark, hvordan det overledes det ser ud derovre. Det ser sådan set lidt småsprøjsk ud. Det er en helt anden tid sag, at det kommer sådan i hak. Men vi skal have herbicides det ned alligevel. Det får vi gjort lige straks. Nu skal vi lige være fat med at køre og sjaske det her fertilizer her på.
dumt. Man kunne nok godt gøre det smartere. Der er sikkert nogen af jer, der har en idé til, hvordan man skal gøre det her, uden at... jeg skal da ærlig indrømme at sige, jeg ved faktisk ikke helt præcis, hvordan man rent faktisk skal køre og gøre det. Men nu gør jeg det på den der måde. Jeg gør det på min måde, fordi så er jeg sikker på, at jeg nogenlunde får tjasket det hele til i en omgang. Fertilizer. Altså, jeg har noget herbicides til at stå herover til at slå det der ukrudt ned, så det tænker jeg, det kommer vi lige efter bagefter. Det går, at vi lige timelapser det en lille smule. Så skal vi have sået marken til herinde ved siden af. Jeg tænker, vi venter med, og altså, når vi nu kommer til at køre så på det, så nu har vi jo, vi har jo pløjet slash kultiveret den. Det gjorde vi i sidste afsnit, samtidig med, at vi også fik høstet os en forfærdelig masse majs. Og jeg tog over og høstede over på majsmarken derovre et eller andet sted, hvad nummer det nu lige var, det kan jeg ikke huske. Og tjent yderligere 7-8.000. Så nu har vi 110.000 penge. Og jeg har så også lige været nødt til at bruge 3.200 penge på en omgang fertilizer, fordi vi havde ikke mere. Så pengene de får ret hurtigt ben at gå på her i Farming Simulator, synes jeg. Og sådan lige umiddelbart, så... Sådan, så klapper du lige sammen. Klapper du lige. Det er til noget, der ikke kommer. Jeg ser ikke ud som om, der er kommet ukrudt i min græsmark, faktisk. Ikke lige umiddelbart. Det var sådan set fedt nok. Men den kan lige så godt... Hov, nu så fik vi foldt det hele lidt for hurtigt sammen her. Det var sådan set fint nok, at der ikke kommer ukrudt i græsmarkerne længere. Fordi det gjorde der til at starte med. Det gør der så ikke længere. Det ved jeg ikke, hvorfor de har fjernet det. Fordi at der burde komme lige så meget ukrudt i en græsmark, som man burde komme i alle mulige andre marker. Men det kan være, det bare mig. Men det kan jo godt være, det er bare mig. Det holder vi op med at gøre, fordi det hjælper ikke den der. Så det lader vi bare være med. Ja, vi har vores høns herinde. Som sagt, så har jeg lavet en lille smule op ind med vores høns. Så, nu har vi fået masser af brune høns. Arthur, han render stadigvæk rundt herinde og laver hans hønseting. Holder styr på de her. Og i stedet for at have 10 hvide og 10 sorte og 10 brune, så har vi nu 30 brune. Eller, det var i hvert fald det, vi gerne skulle have. Fordi jeg hoppede herinde, og så lavede jeg det hele om. Så nu har vi... det må nok nemmere at gøre sådan her. Nu har vi... Vi har 31. Det er lige så meget for at få den der til at stige. Så nu hver 8. time, så får vi så en ny høne. Og nu har vi 31, og det er så 8. time, der får vi en ny, de skal stadigvæk bare hvide barley, og så skal der lige huskes herover på den her side herover, her hvor de spiser. Bum. Se, de smider hviden ud igen, der er åbenbart nogle dårlige hvidekerner blandt det der, som vi giver til dem. Så det smider, men det, vi smider bare ind til dem igen, og så får de dem at spise. Og så er de begyndt at lave æg, og de laver så nogle fine papkasser. Der er 118 liter æg i sådan en her lige øjeblikket. Jeg ved ikke, hvor mange æg det er, sådan lige umiddelbart. Jeg ved ikke, meget et æg, det er ligesom, hvor mange liter det er. Men der er 118 liter æg i den der. Jeg ved ikke, om de kommer ud. Nogle gange, så kan man købe sådan nogle æg. Eller når jeg nogle gange bager, så kan man købe æg, så hvor man kun får æggeblommerne, og så kan man få nogle, hvor man kun køber æggevidderne. Og det er mega smart, hvis man skal lave noget, hvor man kun skal bruge æggevidder. For eksempel til at lave sådan noget... et eller andet, der skal piskes, og så skal der sukker i, og så bliver det helt stift og sådan nogle ting, så skal man huske at vende den op over hovedet, og så ved man, så er den klar. Jeg ved ikke, hvad det hedder, det er også lige meget, det er sådan en eller anden bageting. Ellers skal man kun bruge æggeblommer til for eksempel at pensle sine boller eller et eller andet. Jeg ved ikke, om det er det, det betyder, når det er 118 liter, men det kommer ud som literform, og det synes jeg sådan set, det er lidt småspøjst. Men nu er de begyndt at lægge æg, så det vil sige, at Arthur, du gør måske ikke helt dit arbejde helt ordentligt. Okay, hvis at hønsene, fordi det er jo... Altså, jeg synes, det er lidt sjovt, at man kan både reproducere, og man kan også få æg samtidig med, og så har man sådan en hane. Jeg ved ikke lige helt præcis, hvad det er, vi får ud af hanen, og jeg ved ikke, hvis man kun havde haner herinde, om man så også stadigvæk ville få æg.
Det lyder måske lidt småspøjs, men jeg ved ikke, om den kan finde ud af det, sådan spilmekanisme-mæssigt-agtige ting. Fordi der er for eksempel ikke noget, der hedder en tyr, eller noget, der hedder en hængst, eller sådan noget af den stil. Det er der ikke, og der er, man kan heller ikke kun købe en åren. Nu ved jeg så heller ikke lige helt om en åren. Det er sådan noget, man sådan i umiddelbart behøves at gå og jagte efter, fordi så vidt jeg husker, sådan en åren, de smager ikke som specielt helst. Hvis jeg skal være uden at vide helt, jeg kan ikke huske det. Der er noget med en åren, sådan en, der sådan en, vi kan godt være lidt, vi kan godt være lidt næste at spise. Og vi skal have tømt den her ud. Sådan der, så blev den tømt ud. Så skal vi lige herover, så håber jeg, at der er herbicides snokker her, sådan så vi kan få herbicides vores ukrudten væk herover. Så jeg tror, at det kommer til at knibe lidt. Vi prøver. Vi ser lige til jer, om der er nok i den her. Men det ser ud som om, at vi efterhånden, det kan godt være, at det kommer til at knibe lidt. Om vi når at få gjort det helt klar. Men vi skal hæve den lidt op. Så er der, så er der herbicides. Så er der ukrudtsbekæmpning. Nej! En helt anden skydespilsagtig ting. Nå, jeg tænker, derfor vil det timelapse, vi lige lærer, det tager ikke så lang tid. Og så klipper vi det bare ud. Det gik lige præcis. Der er 77 liter herbicides tilbage i den her tank her. Det var edderspangsmægt mig. Men det var godt nok. Så fik vi i hvert fald lige fikset det. Så fik vi fikset det. Tjek. Super duper. Så kan du komme herhen. Ja. Og så kan vi lige trykke. Så gør vi sådan her. Og så skulle du jo lande på den anden side. Den vil bare være besværlig. Vil du være, hvis den skal stå der, så kan vi godt gøre det ordentligt. Så er der ikke enough space. Tak, så er der. Det var bare fordi før der stod lige her midt i det hele. Og det, ja, det var lidt nederen, fordi det var faktisk lidt svært at komme til vandtanken og alt muligt af det. Godt, anyways. Så fik vi fikset det. Det tog jeg ikke mange hundredel af et sekund at blive færdig på det, eller sådan noget. Der er stadigvæk en lille bit smule ukrudt tilbage derovre. Det er der ikke rigtig noget at gøre ved. Sådan er det en gang imellem. Vi kan ikke få det hele. Så skal vi lige se til. Hvad er der i den her fætter her? Hvad har vi tilbage i dig? Burde vi måske lige få... Burde vi måske lige få... Jeg skal både fertilizer, og så skal vi ikke have oath i den her gang. Vi skal have noget andet. Jeg tænker, vi tager canola. Det var det næste, der kom, så det er fint. Vi tager også en omgang canola. Vi lukker lidt den der. Vi skal over og have fundet os en omgang. Ja, og den der kan vi også godt lukke. Kører vi lige herude langs med kanten. Ja, han er også, du er også ukrudt i din mark.
Men det er du også, og det, jeg er ukrudt over det hele. Og oh, vejskilt. Et vejskilt mindre. Jamen, feltbøn, pakker vej, de keder sig aldrig. Godt så. Vi skal have sået os en omgang canola. Og så skal vi, og så må vi lige finde ud af, hvad vi eventuelt ellers skal have tid til at gå med. Jeg har sat sådan lidt hastighed ekstra. Jeg har sat sådan lidt ekstra hastighed på nogle af tingene. Eller tiden går lidt stærkere lige i øjeblikket. Hvad er det, der bliver til at stå der? Det var sådan en der. Det skal vi ikke bruge. Vi skal bruge sådan en her. Details. By. This is. Back. Burde måske eventuelt lige skifte hjulene ud på John herinde, at vi går i gang med at køre, og inden vi går i gang med at køre sådan, så han er ordentlig. Først skal vi lige skal se, finde ud af, om der er noget, der skal repareres, alt det her hullerværk, vi har til at køre rundt med. Så må gerne lukke igen. Fuck du bare i. Så pif, så åbner og lukker de, som jeg ved ikke hvad. Good. Ja, canola. Og canola, jamen hvorfor det? Det er bare lige så meget for at prøve at teste noget af det. Nu har vi kørt og testet i sojabeans og oat og hvede og barley og alt muligt andet. Og det kunne bare være sjovt at prøve noget andet også bare lige for en gang skyld. Bare lige for lige at lege med noget. Jeg kan ikke engang huske, hvad vi har haft. Hvad hedder sådan noget? Hvad hedder det, canola før på nogle af vores marker, det har vi jo nok. Det skulle undre mig andet i hvert fald. Vi kører lige her, og så finder vi ud af, hvor meget vi kan komme til, når nu vi er her. Til er. Du skal gerne repareres lidt. Ja tak. Og der, nu er en anden i hvert fald også kunne reparere. Så bakker vi lige lidt, så står du lige der, og så kører vi lige dig herhen. Jeg har lige været ved at reparere lidt på John, fordi han trængte også til at blive repareret. Hej King, går det godt? Er det dejligt med nogle nye legekammerater? Customize, og så skal vi lige have nogle, den der, og sådan der, og så siger vi, hvad var egentlig et forskel? Det var, at vi kunne få Nokia, og vi kunne få de der på. Vi skal kende Narrow Tires, nej. Bare have nogle standard, og så er der lige lidt vægt på snuden derude, og så siger vi customize, og det vil vi gerne, for det koster os 0. Hvordan? Nu er du klar til at komme i marken. Skal vi tænde dig også. Ej, vent lige lidt, nu er vi i gang. Au, jernstolpe. Og hvad vi lige skulle have slukket motoren, det gør vi lige næste gang. Vask, så vi kan se noget ud af den. Han har en tendens til at blive en lille smule beskidt, den kære John. Han bliver ret hurtigt lidt beskidt. Hvad med dig herovre? Trænger du også til lige at blive vasket? Nu er det jo trods alt. Nu kan vi ikke nå længere. Sådan. Cheers Master 3570. Sådan, så er du også blevet vasket. Det trænger du til. Hey, nu kan vi se ud af vinduerne igen. Fedt nok. Canola, fertilizer, ren traktor, ren såmaskine. Det bliver vist ikke bedre. Nej, jeg tror ikke, det bliver bedre. Er sted med os. Hvor er King henne? Kan vi komme den her forbi, uden at køre ind i her? Det kunne vi ikke godt. Super. Vi må hellere lade være med at køre over æggen. Jeg tænker lige, hvis du kommer med sin lille traktor her, og så kører hen over æggen, så tror jeg, så er det i hvert fald blevet til, så er det i hvert fald i liter, det er der ikke nogen tvivl om. Sådan, så skal vi herhen, og så skal vi være klar til det her. Ukrudt går ikke ind under propsplusboksen, men jeg synes også, den spøjs af græs, det bliver heller ikke påvirket længere af det. Så det vil sige, altså nu kan vi jo ligge og køre lige så bimlende tosset vi vil rundt oven i græsset, men det bliver ikke kværket, selvom at vi trods alt herinde under, altså vi har jo herinde under, hvor er den henne, Crops Destruction, den er jo sådan set på. Det vil sige, hvis jeg lige valgte at sige, slå smuttur ind igennem vores oathmark over, så vil vi kværke alt det, men græsset er ikke påvirket af det,
Og det er ukrudt heller ikke. Jeg ved ikke, om det er fordi, de betegner græs som ukrudt. I don't know. Altså, jeg synes måske ikke, græs er ikke sådan ukrudt. Men der kommer jo heller ikke ukrudt over i græsmarken, så jeg ved ikke, om det er fordi, de har lavet lidt om på det. Fordi der kom jo den her gigapat, hvor vi også fik vores tegn og leg på vores, eller vores terraforming ting, som jeg prøvede at lave som en lille guide til, hvordan og hvorledes det fungerer. Og anyways, nu skal vi lige have sået de her kanoler her, og jeg tænker, at i stedet for at jeg sidder og snakker hele tiden, så kunne vi jo godt timelapse med det. Men noget af det, jeg godt lige ville snakke en lille smule op, det var, jeg slog op sidste gang, hvor mange afsnit man eventuelt kunne lave, og jeg tænker, at vi laver eller andet sted mellem omkring 20-25 stykker eller sådan noget i den stue, i den dyr. Okay. Og det er fordi, vi går meget ned ad bakke, så vi lige pludselig bliver nødt til at sætte plads. Ja, okay, fair nok. Det er lige på trafikken. Ulen er allerede begyndt at spise det. Nå, jeg tænker, at vi timelapser lige noget af det her.
Jeg skal være ærlig og indrømme, at det her det har taget længere tid, end jeg lige regnet med. Jeg synes, min såmaskine den driller helt absurd meget. Jeg ved ikke, om det har noget med hastigheden at gøre, eller hvad det er lige helt præcis, det er, der gør. Fordi normalt så plejer den ikke at drille så meget, som den har gjort i dag. Men den bliver ved med at lave, sådan nogle mærkelige helligdage, eller hvad man nu skal kalde det. Og det er sikkert sandsynligvis noget med metoden, jeg kører på og sådan nogle ting. Så. But anyways, vi går over til at prøve at køre sådan her lidt mere her. Men jeg synes godt nok, at for at være helt ærlig, jeg skal nærmest line den helt op lige her med det her, for at den kan finde ud af at se på det. Og hvis vi kører sådan, tænker, okay, men vi kan godt lige køre lige en halv meter længere overad. Nej, nej. Så laver vi sådan nogen, hvor den ikke rigtig sår i, så kommer der bare sådan nogle mørke striber. Så det ser ud som om, vi ligger og kører og sår oven i hinanden en gang til. Og det gør vi. Der er for eksempel nogen lige der. Og der var bare mega mange over på den anden side, så det har kostet mig foran en jetjager at få sået det her indtil videre. Men nu satser jeg en lille bit smule på, at det vil være okay. Men jeg har også været der. Nå, okay. Kan vi så lave op på det her grejlværk her, og så sige, nå, men så må vi bide i det nedere en æble, og så få investeret os i en ny såmaskine. Fordi der har faktisk siddet og funderet over længe. Over hvad vi eventuelt skulle prøve at gøre det. Og jeg tror faktisk, jeg har fået mig en idé til, hvad vi eventuelt kunne gøre ved det. Problemet er bare lidt, at når vi går i gang med det, så skal vi også lige finde ud af, fordi den her, den kan jo sådan set både født, eller den her, den kan jo bum. Så skal du gå væk kort. Fordi vi har såmaskine, Sivas. Vi har hernede, den vi har nu, det er sådan en Shears Master 3570. Og den betyder jo faktisk, at vi ikke behøves at kultivere eller bøje vores marker inden. Man kunne måske tage sådan en der i stedet for, der kunne være lidt mere i, fordi der kan heller ikke være ret meget i den. De irriterer mig sådan set faktisk også lidt. Og de herop, altså hver starten, den kræver 180, det er lige lidt mere end hvad vores traktor kan gøre. Og så havde jeg kigget på Pronto 9DC, fordi det er en af mine absolut surat yndlings såmaskiner, fordi der kan være meget i, og den er ret lækker, den er 9 meter, sådan ting. Men der skal vi bruge 270, og det er altså lige 100 hestekræfter mere, end hvad vi rent faktisk kan drive ud af vores ud af vores traktor. Men så kan vi så til gengæld tage sådan en 150, og der kan være mega meget i, og den vejer, og den der er 12 meter. Det er også lige bare, fordi den her marken her, den er det faktisk ved at være sådan halv hæftige marker, vi har fået investeret os i her. Så de der små nogen, som vi startede ud med, der var det jo fint nok. Men nu er det bare ikke rigtig fint nok længere, fordi det tager noget længere tid, end jeg lige udenvejret havde regnet med. Så jeg tror faktisk, at vi overvejer lige ret kraftigt at få investeret os i en ny såmaskine. Og det tænker jeg, det må være noget af det næste, vi gør. Vi kan så trods alt naturligvis sælge den her. Og så kan det godt være, at vi kommer til at skal køre. I kan se, der er også en lige her. Der er sådan en lang strip ned. Jeg ved ikke, om den er til at se. Men der er faktisk en strip hele vejen ned her, som der ikke er sået på. Fordi at det er der bare ikke. Selvom at der ikke er noget ukrudt eller noget som helst, så er der bare ikke sået på den der strip der. Så det er lidt noget bøv. Så kommer vi til at skal ligge og køre oven i tingene 2-4 gange og alt muligt andet. Og det gider jeg ikke rigtigt. Så jeg tror, at inden vi skal i gang med næste omgang, så tror jeg faktisk, at vi skal have investeret os i en ny såmaskine. Og så tænker jeg så, det er fint. Jeg tror, vi går til sådan en Lemkin-ting. Men vi må lige se til, om vi ikke kan få anskaffet os lidt, bare lige lidt flere kontanter, fordi vi har næsten ikke nogen, og jeg synes godt nok, at jeg synes, der er lang vej frem til, at vi får tjent os nogle penge i det her spil her. Jeg synes faktisk, det er ret. Jeg vil sige, at Farming Simulator 2019 er blevet noget sværere end Farming Simulator 2017. Ikke at det er nogen dårlige ting, men jeg synes måske, at alligevel der er ret mange faktorer, som spiller ind i forhold til, at vi selvfølgelig bare lige slå fra, at der ikke skal være weed på vores marked, så vi ikke behøves at gøre det. Men så på den anden side, så fjerner man jo, wow, prøv lige at slappe af. Så skal jeg ellers faktisk blive for, så kom der lige kanola på marken.
Så vil vi hellere se, at vi er færdige her, inden at der også kommer nogle kanoner i resten. Som vi ser, så, Casey, så er der så lige sådan en enkelt helvedelig derinde, der, hvor der ikke rigtig er noget. Det er noget, vi så bliver forsøget på. Og det er simpelthen fordi, at man ikke kan se, hvor det er, man ligesom er kommet til, og sådan nogle ting, så man skal sådan køre nærmest oven i det, man har sået en gang. Og det giver bare ikke rigtig nogen mening, hvis jeg skal være helt ærlig. Så nu nåede vi ikke at få taget den der lange strid, der var herovre, nu er den endnu tydeligere. Men måske sådan ser meget fint, at det kommer, det der, for så kan ikke rigtig se, hvad det er, det sidder og snakker om. Og det er jo lidt noget, det er lidt nedere. Og jeg tror altså, vi, jeg tror altså, vi ret kraftigt overvejer at få skal udskifte den her, fordi et, det tager lang tid, to, det er lidt noget bøvt noget at ligge og køre med. Så kan godt være, at vi kan fertilize alt muligt andet ved siden af, men vi har alligevel vores field sprayer, så jeg tror godt, vi kan klare det. Så kan man eventuelt lige komme til at spraye på marken, inden man går i gang, og så sår man, og så sprayer man på marken, når man ligesom begynder at vokse op. Og sådan på sigt, så burde vi jo også være i stand til at få fat på nogle høer, nogle grise og alt muligt andet, og så får vi lige pludselig noget manure, og jeg skal komme efter jer, så begynder det lige pludselig at blive endnu sjovere. Men der er bare lige langt vej der endnu, tror jeg nok, lige bare lige en lille kende. Men klokken er også ved at være et nu her om sådan cirkus, så jeg tror, at når vi bliver færdige her, det sidste stykke hernede, hvis der ikke er fertilize nok, så skal vi ud i det. Ja, der er alligevel helligdage og ukrudt og alt muligt andet gejlværk. Så holdt du op med at virke, eller hvad? Jamen, herrje mine. Det skal du ikke. Du skal jo bare blive ved med at så, for det var blevet sat til. Nu skal jeg jo den i jorden også, ellers så hjælper det ikke den hund. Der er det. Gør det. Dø, ukrudt. Og væk var det. Og marken forhåbentlig så sådan nogenlunde okay. Sådan. Jeg tænker, det var det sidste, vi så til sådan en seriesmaster her. Nu kører vi lige over, og så får vi lige tømt af for den for... For seeds. Nu håber jeg, vi kan tømme den. Det satser vist. Vi skal også i gang med at høste. Vi skal i gang med at høste. Oath. Godt nok. But anyways, det må blive i næste afsnit. Det blev ikke så meget snak i den her omgang her. Men det tænker jeg, det er I sikkert rimelig okay tilfreds med. Hvis jeg skal være helt ærlig. But anyways, indtil næste gang kan jeg... Nej, inden vi slutter, så skal vi lige huske at sige alle de der sjove ting, der som vi plejer at sige. Hvis I spredte nye her til min kanal, rigtig alle velkommen til. Vi håber, I har nyt det her afsnit her så meget, så I skulle få lyst til at trykke på den der lille røde knap, og prøve at abonnere på. Jeg ved godt, det har ikke været verdens fedeste afsnit, det er jeg fuldstændig med på, fordi at jeg har siddet og kørt og sået på den der mark der hele dagen. Og der er ikke rigtig sådan sket det helt vilde store. Vi har lige snakket en lille smule kyllinger, eller høns, som hun sagde. Men det er der ikke rigtig noget at gøre ved. Det drillede mig mere, end jeg lige umiddelbart havde forventet. Og når det så er sagt, så håber jeg naturligvis, at I synes så meget om det. Om ikke andet, i hvert fald kunne I lige smide videoen her like. Hvis jeg har nogle kommentarer eller et eller andet til det, som er lige haft gang i, så er I naturligvis rigtig hjertelig velkommen til at komme med dem også. Og da, nu holder den derinde. Nu gider vi ikke den såmaskine længere. Den er nedre. Hvis vi lige reparerer på den, hvad får vi? Så får den lidt mere. Og så siger vi selv. Yes. Sådan, så fik vi lidt flere penge. Nu har vi 132.000, så det burde være, i hvert fald være nok. Og så får vi både kanoler, vi får en masse oath, og vi får en hel masse stropballer og alt muligt andet lækkerheds ting herop, som vi kan sælge af. Og indtil næste gang, rigtig, kan I passe rigtig godt på jer selv og på hinanden. Mit navn, det er Kasper Kamp. Vi ses til forhåbentlig en omgang mere, eller bedre, så links. Næste omgang, eller sådan noget. Vi skal i hvert fald lige have høsten med uf, og sådan nogle ting til os. Det skal vi nok få fikset. Men pas rigtig godt på jer selv og på hinanden. Mit navn, det er Kasper Kramer. Vi ses så meget mere frem tilbage 2019.